tragedie af Nis Petersen. Hendes øjne var engang som blanke stjerner. Blanke stjerner er til trøst og miskundhed. Og alt levende tog kraft af deres styrke, og al sorg blev mindre tung i deres fred. Hendes øjne er i dag som kolde kloge, og nødtørftigt må de låne deres glans. Kolde kloder ligner tikkere, som danser, og jeg frygter disse øjnes tikkerdans.